Ja, jeg skal forestille jer, at I er lam i benene. Ja. Det er handicap, lav kærkamp. Hvis man skal over og overfalde nogen, så må man ligesom køre sådan en kat. Køre hen over jorden, når man kan rende bagud, ikke? Færdig ølene. Kast ølene bagud. Skal du hjælpe mig med den her? For jeg har ikke hørt nogen melding om, at jeg skulle være skadig på lavkæde røghul endnu. Connery.dk har fået mig herop. Og jeg vidste det skidt.
fad. Ja, det gjorde det. Os to sammen. Bare sige en ting. Hvis min ryg den fucker op efter det her, så er det Claus' skyld. Udelukket Claus' skyld. Min aftens Dalmar har været en top dollar. Den har fandme brugt mange kroner. Don't wanna hear about it. Every single one's got a story to tell.